Hej! I dag er det den 26. juni, og det betyder, at der er præcis 2 måneder til at rejse til Frankrig. Og i den anledning tænker jeg, at det var på tide, at jeg fortalte jer, hvad det er, jeg skal, og hvem jeg rejser derned med, og hvorfor og sådan noget. Så det er det, jeg vil gøre. Jeg rejser derned, som sagt, den 26. august. Jeg rejser med Interstudies, som er en organisation, der sender unge afsted på udveksling. Og det betyder altså, at man sådan bytter hus. Der er ikke nogen, der skal hjem til min familie, men hvis de havde mod på det, så kunne der komme en herhjemme også. Jeg har valgt, at jeg skal til Frankrig, og det har jeg, fordi at USA ser mig ikke rigtig noget. Det var sådan, det alle gjorde, og jeg vil gerne til Frankrig og lære fransk. Jeg har haft det i skolen siden 7. Men jeg vil gerne til Frankrig. Ja, det startede, da jeg sendte en ansøgning ind i august måned sidste år, tror jeg. Jeg havde hørt fra min venindes storesøster, som havde været i USA, som havde været rigtig, det var virkelig noget, hun godt kunne lide. Og så tænkte jeg, at det ville jeg da også prøve. Bare se, hvad det var, og jeg søgte lidt på nettet og fandt nogle forskellige organisationer. Og min venindes storesøster, der havde rejst med Interstudies, så der søgte jeg selvfølgelig også på at finde ud af, at det var de billigste. Det kunne nemt komme op på 70-80.000 kroner, og det synes jeg var lige i overkanten. Men Interstudies, der kunne man komme afsted for rimelige penge, og jeg kunne komme til Frankrig. Og jeg havde hørt godt om det, og jeg tænkte, det prøver jeg. Så jeg sendte en ansøgning ind. Det var sådan meget kort, inden jeg skulle lige udfylde, hvor man ville hen, og hvor gammel man var, og ja, sådan meget basalt. Og så fik jeg svar dagen efter, at hvis jeg havde lyst til at komme til et interview i morgen, så kunne jeg gøre det. Og på det tidspunkt havde jeg hverken fortalt mine forældre om det, eller havde overvejet om jeg sådan 100% gerne ville det her, så det skulle jeg jo lige finde ud af. Men ja, vi var på vej på ferie, så jeg aftalte et møde efter, når jeg kom hjem på ferie. Det var en times tid, eller sådan noget, vi snakkede noget engelsk, og hun spurgte mig om en masse ting, hvad jeg ville dernede, hvorfor jeg gerne ville dernede, hvad jeg ville gøre, hvis jeg fik hjem med dernede, og så videre, så videre. Ja, så fik jeg en mail et par dage efter, hvor jeg fik at vide, at jeg var blevet optaget til skoleår i Frankrig, og nu skulle jeg i gang med at udfylde mit ansøgningsskema, eller hvad hedder det. Ja. Og det var monstermål for mig. Jeg tror, det var 30-40 sider eller sådan noget, og det var min fransklærer, der skulle skrive, det var min mor, det var min far, det var mig selv, det var min læge, det var næsten også mine veninder, tror jeg. Der skulle billeder af mine venner, og hold op, det var godt nok omfattende. Men det hyggede jeg mig med hele året, og jeg tror faktisk, jeg fik afleveret den omkring januar i år. Men ja, der havde de her god tid alligevel, og vi fik betalt de her rater, der man skulle betale efterhånden. Så får de jo sendt den afsted til Frankrig, den her ansøgning, og så kom vi til omkring marts måned, tror jeg. Jeg kan ikke lige helt huske det, men der fik jeg min værtsfamilie at vide. Den familie, som så har lyst til at have mig boende et helt år, mens jeg går i skole. Og de bor i Østerhavn. Ja, i Normandiet, helt nord i Frankrig. Og det består af en mor og en far, og en pige der lige fyldt 16. Og så har de en søn, der bor i Toulouse, som er 22. De virker bare som nogle rigtig søde mennesker, jeg glæder mig rigtig meget til at komme ned og bo hos dem. Det var sådan lige lidt om, hvordan jeg blev udvekslingsstudent. Der var mange ting i det her med at skulle afsted. Der er mange ting, som jeg sådan har tænkt over, om det nu er det rigtige, jeg gør. Men jeg følte, at jeg var nødt til at gribe chancen nu. Ellers så vidste jeg, at det ville være for sent. Jeg havde også først var jeg skrevet op til en efterskole. Men det var en teaterlinje, og eftersom jeg stoppede med at spille teater for 2 år siden, så synes jeg ikke lige, det var det, jeg gerne ville mere. Så jeg undersøgte mulighederne for Frankrig, som sagt, og det er jeg rigtig, rigtig glad for, at jeg gjorde nu. Jeg tænker nogle gange, hvad er det, jeg er gået ind til? Nu er der kun 2 måneder tilbage. Jeg husker stadig dengang, der var over et år, og at det hele var meget uvirkeligt. Men jeg ved, at jeg nok skal få det godt.
Og om ikke andet, så er Frankrig altså ikke længere væk end en telefonopkald. Det er USA heller ikke. Jeg tror ikke, man skal være så bange for at gøre det. Jeg tror, det gælder om at tage chancen. Hvis du har mod nok til at overveje at gøre det, så tror jeg altså også, du har mod nok til at gøre det. Det har jeg i hvert fald kommet til sammen med min familie og venner enormt meget. Men det bliver overmodigt, og jeg glæder mig rigtig meget til at starte på det. Hvad angår penge, ja, det er sådan lidt privat pengesag selvfølgelig, men jeg har betalt meget af mit ophold selv. Det var sådan lidt også fra mine forældres side, at de gerne ville have, at jeg ligesom viste, at jeg gerne ville det her, at det ikke var noget, de spildte deres penge på. Og det viste jeg så, at jeg gerne ville. Jeg har arbejdet røven ud af bukserne det sidste halvår for at få tjent nogle penge sammen. Godt en tredjedel af de penge, jeg skulle have tjent. Og det er pænt meget, synes jeg, i forhold til, at jeg har ikke brugt nogen penge overhovedet. Mit kamera er løbet tom strøm. Men ja, jeg vil bare lige fortælle, hvorfor det var, at jeg flyttede til Frankrig. Og ja, jeg glæder mig helt enormt meget. Det kribler allerede i maven. Jeg tænker over det hver dag. Jeg tænker over, hvad jeg skal have pakket. Jeg tænker over, hvordan det bliver første skoledag. Hvordan det bliver at møde min familie. Jeg tænker over, hvor hårdt det bliver, når jeg kører op ad rulletrappen i lufthavnen. Og står der og min familie, jeg skal vinke farvel til dem. Og den rulletrappe, den er efterhånden blevet mit værste mareridt. Men jeg glæder mig. Og jeg tror, det bliver fantastisk. Jeg ved, det bliver fantastisk. Så håber jeg på, at jeg kan lave nogle videoer, inden jeg tager afsted, og måske også når jeg er afsted. Så jeg kan hjælpe jer også. Jeg overvejer måske at blive udvekslingsstudent næste år, når jeg er afsted, og synes, det er spændende at høre. Eller ja, bare jeg der er interesseret i at høre om det. Jeg vil i hvert fald lave en video mere, når jeg kommer nærmere, og når jeg ved, hvad jeg skal have pakket. Jeg må kun have én kuffert med til et helt år. Så det vil jeg i hvert fald opdatere. Og ellers så kan I gå ned på min blog. Jeg linker ned i beskrivelsesboksen, hvor jeg vil skrive en masse om det, hvor jeg allerede har skrevet en masse om det, jeg skulle afsted. Og ja, ellers så ses vi igen i min næste video. Hej hej!